Hej, det her er Laura, og jeg har om teorier om identitetsdannelse og socialisering. Jeg har sådan 5 forskellige punkter, som jeg snakker om. Det første punkt, det er anerkendelsessfære, hvor jeg vil snakke om den private sfære, den retslige sfære og den solidariske sfære. Så vil jeg snakke om noget med sådan noget socialiseringsprocesser. Så vil jeg snakke om socialiseringsformer og værdier. Så vil jeg snakke om Eriksons udviklingsteori, og så vil jeg snakke om Meads og Goffmans rollebegreber. For at starte med, med sfærerne, så har vi det, der hedder en privat sfære, som der også står her, så det er den anerkendelse, man opnår hos familie til det bekendtskaber. Det er sådan, altså den her sfære, det sker i form af sådan der kærlighed og værdsættelse. Og det er, altså man bruger sin selvtillid og selvværd til for eksempel at kunne klare forskellige konflikter, så individets selvtillid ikke falder sammen, bare fordi individet ikke er ret. Det vil sige, at man ligesom har sådan en form for selvtillid og selvværd, som man ligesom får for sine medmennesker, altså hos familien og sådan noget. Så hvis man oplever vold, så ødelægger man den her selvtillid og selvværd. Den retslige sfære, det er anerkendelsen, der viser sig ved hjælp af rettigheder i samfundet, som man har som individ. Det giver individet selvagtagelse som borger i et samfund. Og når man indhæver af universelle rettigheder, giver det selvrespekt. Man bliver bevidst om sig selv som en person. Så altså hvis individets rettigheder bliver krænket eller taget væk fra individet, mister man den her selvagtagelse. Og det er jo noget, der selvfølgelig kan ske hos kvinder eller etniske grupper. Så har vi den solidariske sfære, og det er sådan den måde, som vi som socialiserer sig rigtig meget på. Og det kan være, at man har brug for at blive respekteret, eller være en del af et fællesskab, eller også bare blive accepteret af andre mennesker. Og det her, det sker sådan i sådan noget arbejde og kulturelle sammenhænge. Så vil jeg forklare noget om socialiseringsprocesserne. Vi har i socialiseringsprocesserne har vi de centrale mekanismer i den socialiseringsprocessen er. Der er identifikation, imitation og social kontrol. Og i identifikation og imitation er det tale om indlæringsprocessen. Og altså det er den her proces, hvor man identificerer sig med sig selv med forskellige kønsroller. For eksempel at sønnen identificerer sig med faren eller som en rollemodel, og datteren får identificeret sig selv som moren som rollemodel. Og så på den måde imiterer man deres adfærd. Med social kontrol så handler det om, at individet skal tilpasse sig samfundets normer. For eksempel med, at man opfordrer drenge til at være mere fysisk aggressiv og konfronterende på en fodboldbane, hvorimod skolesystemet ved en adfærd som den vil ikke blive accepteret. Så har jeg om noget socialiseringsformer og værdier. Vi har det traditionelle samfund, som er værdierne for familien, hvor der er en lille geografisk og social mobilitet, som også er selvforsynende. Og man tænker på kollektivet frem for sådan individet. I industrisamfundet er værdierne lønarbejde, nationalstaten og kernefamilien. Og her der arbejder man for at få løn, så man kan forsyne sin familie. Hvis man ikke har en kernefamilie, bliver man sådan udstødt og set ned på. Og i informationssamfundet er værdierne sådan det globale netværk, hvor det er sådan forskellige kulturelle og sociale fællesskaber, og der er dermed også skiftende kønsroller. Man er meget påvirket af gruppen, og hvad resten af verden og samfundet mener er sådan vigtigt. Så i det traditionelle samfund, der er man myren, som arbejder hårdt. I det industrisamfundet, som er sneglen, som handler på grundlag af de indre værdier og vægter selvrealisering rigtig højt. Og så i informationssamfundet er man kameleonen,
hvor man retter sig efter sine omgivelser og vil passe ind i forhold til andres normer. Så har jeg Eriksens udviklingsteori, og her kan vi se et billede af de her forskellige faser fra 0-årsalderen til når man er død. Og han har ligesom, Eriksen har lavet en forlængelse af Freuds teori for identitetsudvikling, og har udtænkt teori for identitetsudvikling, som sker gennem en række faser. Udviklingen sker som sagt gennem de her faser, der alle rummer en form for eksistentiel krise. Og ja, så fælles for alle faser er, at individet, mens det gennemlever fasen, svinger mellem positiv og negativ opfattelse af sig selv og sit forhold til omgivelserne. Så hvis den her negative opfattelse tager overhånd i forhold til den positive opfattelse, så vil individet sidde fast i fasen og de her problemstillinger, der er i faserne. Hvis der i individets identitetsudvikling sker identitetsslukning, så vil det sige, at udviklingen ligesom stopper. Altså, det vil ske for eksempel, hvis det unge individ sidder fast i en bestemt opfattelse af sig selv, og ikke er åben for nye erfaringer. Ja. Og så har jeg om Mead og Goffmans de her rollebegreber. Vi har rolletagning, hvor det er Mead, som mener, at man skal tage de her roller på sig som en overensstemmelse med forventningerne af samfundet, eller fra samfundet. Og Eriksen han er blevet inspireret af de her af Meads teori om den her rolletagning. Så der er I'et, som er sådan spontan handle. Det er sådan en del af et barns indlæringsproces, hvor sådan, barnet begynder at se sine handlinger mere udefra, i stedet for kun at se det fra barnets eget synsvinkel. Så er der Mie, som er sådan mere iagttagende og erkendende. Og så er der generaliseret anden, som er en selvopfattelse, hvor de andre ikke længere er konkrete personer, men generaliseret andre, som integreres i selvopfattelsen. De generaliserede andre repræsenterer samfundet og det sociale miljøs holdninger, vurderinger og forventninger til acceptabel og ønskværdig adfærd. Og det var så det, jeg vil sige om teorierne for identitetsdannelse og socialisering.